Det er midnat, og jeg har en hilsen til Mickey Mouse. Undskyld, Minnie, men vi vil ikke være sløveskurke, når det er Halloween. Okay, alle sammen. Nu sætter vi farten i vejret. Så slå. Helt enig, Mickey. Lad os fejre Halloween i den helt rigtige ånd. Her kunne blive rigtig flot. Og krabiler er nu godt, folk. Får det ret. Super sej. Alle er en ven af mig. Her kører vi aldrig træt. Her har skurken altid ret. Vi skåler for et ondt og flot. Hos Mickey er en sæt af blot. Dronninger behandles med respekt. Røv sej. Glem nu dine sover, bare stå på mig. Du havde det sjovt. Du fik et S. Men nu må vi gå på proces. Du er færdig, Mickey. Ud af magt, Minnie. Trumme taber.